Ja, 8 dage efterhånden, er det ikke det, han bliver nu? Det er universelt, at en fødsel kan være potentielt farlig for både mor og barn. Derfor skal sundhedspersonalet være parate til at tage hånd om de komplikationer, der kan opstå. I Danmark har vi lav børnedødelighed. Vi har et lavt antal kvinder, der bliver alvorligt syge eller dør som følge af fødselskomplikationer. På hospitalernes barselsafdelinger er sygeplejersker hver dag med til at fremme trivsel og sundhed for mor og barn. Jeg hedder Bettina Forrest-Strøn, er afdelingssygeplejerske her på barselsafsnittet på Odense Universitetshospital. Sygeplejerskerne på D1 gør hver dag en helt særlig forskel for, at kvinderne og deres familie skal opleve en helt unik oplevelse med det at blive forældre. Også når noget går helt anderledes end forventet, når der opstår komplikationer i forbindelse med deres graviditet, fødsel og barsel. Og sygeplejerskerne er helt stærke på at opspore, altså risikoopspore potentielle og aktuelle symptomer hos både mor og barn. De patienter, som bliver indlagt her, kan typisk være efter kejsersnit. Det kan være efter komplikationer med større blodtab, efter større bristninger. Det kan være insulinkrævende diabetes, hjertesygdommen, operative indgreb, der er foretaget under anæstesi efter fødslen. Det kan også være, at mor har medicinske sygdomme med sig, som gør, at hun skal observeres og have en særlig sygepleje hos os. Hej! I Danmark får kvinder besøg af specialuddannede sygeplejersker, nemlig sundhedsplejerskerne, i deres eget hjem, efter de har født. Det er blevet så stor, så du næsten ikke kan være herinde. Man kan mærke, at det giver ro i familierne, når man kommer der. Før i tiden havde man måske sin mormor eller sin farmor boende i en periode, når man lige var blevet forældre. Det har vi ikke mere. Så man føler sig egentlig meget alene. Og der er det meget vigtigt, den rolle sundhedsplejen har. Noget af det, jeg synes er helt unikt ved sundhedsplejen, det er vores hjemmebesøg. Og vi kommer meget tidligt i familien. Nu bliver familierne udskrevet tidligt, så vi har også et meget tidligt barselsbesøg. Det er rigtig godt. For kvinderne og børnenes sundhed er det også utrolig vigtigt, det der kommer ind og ser både barnet og mor. Altså ser barnet trives, og ser hvordan barnet trives i hjemmet og sammen med familien. Hvordan vokser barnet? Har mor det godt med at være mor? Og hvordan går amningen? Alt det, man ligesom undersøger også i sit faglige kliniske blik. I lægekonsultationer spiller sygeplejerskerne også en vigtig rolle i forebyggelsen af livsstilsbetingede sygdomme. Hos Lene Schuk, du taler med Janne. De varetager i mange tilfælde en del af de børneundersøgelser, som alle børn i Danmark bliver tilbudt, hvor de måler og vejer børnene og rådgiver om kost- og motionsvaner. I Danmark bliver alle familier også tilbudt et omfattende vaccinationsprogram, som beskytter mod 9 infektionssygdomme, som for eksempel røde hunde, difteri og meningitis. Børnevaccinationsprogrammet er vigtigt, fordi man får udryddet alle de sygdomme, som man faktisk havde for mange år tilbage. Og vi har jo faktisk udryddet difteritis, stivkrampe, kihoste, er ikke udryddet, men vi har forebygget rigtig, rigtig mange tilfælde af de sygdomme, vi vaccinerer mod. Her i praksis giver vi børnevacciner, når det er 3 måneder, 5 måneder og 1 år. Og det er den ene vaccine, det er, den indeholder difteri, stivkrampe, kihoste, polio og hæmofilus influenza. Så tager vi den anden. Og den anden vaccine, den indeholder, den forebygger sådan en pneumokokvaccine eller en pneumokokbakterie, som kan forårsage meningitis og mellemørebetændelse. Hvis vi ikke havde børnevaccinationsprogrammet, så ville vi jo komme igen tilbage til alle de der sygdomme, difteri, altså stivkrampe, kihoste, som faktisk i værste fald kan medføre død hos børn. Jamen tak for deltagelsen. Jamen selv tak. Det er en dejlig dag. Og i lige måde. Tak. Hej. Hej. Vi skal lære af hinandens viden og erfaringer på sundhedsområdet på tværs af verdensdele og landegrænser, så vi kan styrke den globale sundhed. På den måde kan vi være med til at skabe bedre vilkår for kvinders og børns sundhed verden over, og komme tættere på de mål, som FN opstiller for verdenssundheden.